Det var baghjul-lækset, eller hvad? Det er sgu. Ja, det er det. Okay, nu kører vi 90. Og nu kører vi 100. Lars, for helvede. Prøv bare at holde pause i filmen. Nå, vi gør herved her. Er du klar til at filme en overgang? Vi kører så 80-90 nu. Og nu kører vi 100. Nu kører vi 110. Nu kører vi altså 100.